Jeg trykker på den forkerte knap. Ah, panik. Okay, ja. Buluk. Jeg også. Og hvor længe har jeg sat og snakket med mig selv? Jeg har hørt dig hele tiden, jeg var pisset. Okay, super. Jeg var bare sikker på, at du har hørt, hvad jeg sagde. Det er det vigtigste. Ja, det Men der er flere penge til bajer. Jamen, jeg overvejer også det der, fordi det er en bestemt julekalender, jeg skal købe. Jeg vil så gerne have den julekalender. Nej, det er flere penge af bajer. Slap nu af, der er stadig 500 kroner til bajer. Mange bajer. You bitch. You bitch. Fuck, det lød fantastisk. You bitch. Det er bare den måde, han fik sagt det på. You bitch. Det er åbenbart, fordi han er gået... Ja, du har bomben, hold. Nej, og så stopper jeg med at skyde, fordi jeg tror, han løb den anden vej, mand. Ej, hvor er det dumt. Nogle gange er bare tryk på den der. Du har 150 bønder af en grund. Ja, ikke noget. Adam çıktı valla. Hile oldukları için. Men AK, er du bedre humør, hvis du får den? Ja. Dur. Okay, så slapper vi lige af på de streger der. Okay, det var ordentligt, du tog der. Ja. Nu ved vi så, hvorfor du aldrig har nogen penge. Fucking suger dem alle sammen væk, mand. Det har sgu ikke været med til at støtte dit coke-forbrug. Yok bunlar. Fuck, man, jeg blev pushet for noget voldsomt der. Det er første gang, jeg er blevet pushet så. Bir an. Pezevenk başta böyle oynasaydı ya. Bir kapı aç yapıyorum. Bekleyin. Report him for griefing. No. Please. Okay, han fyrer en timeout. Okay, det er fedt. Det er slet ikke pis.